står her og er i gang med knøblys og flaskepost, fordi vi gerne vil række ud mod resten af verden og sige, at vi ved godt, at det har været rigtig lukket samfund de sidste 10 år. Og det skal være slut nu. Om en uge har vi en ny regering, og Dansk Folkeparti er sat på porten. Og så rækker vi hånden ud og hopper på globaliseringsbåden. Det skal selvfølgelig være globalisering for mennesker, og ikke kun for de markeder, som vi har set de sidste år. Så nu skal vi en anden vej.